En korrekt opmåling af din dør er vigtigt for at sikre, at dit insektnet eller pollennet fungerer optimalt. Derfor har vi lavet denne korte og nemme guide til dig, som kan hjælpe dig med at tage de rette mål. Til opmålingen skal du bruge en tommestok. Og lad os så komme i gang. Det første du skal gøre er at tage det fulde højdemål i hængselssiden inde i dørrammen. Mål dernæst dørens bredde i top og bund af dørhullet. Noter venligst, at plissé-døren kommer i 3 breddemål: 96, 150 og 200 cm. De dækker hver især over følgende størrelser: 0 til 96 cm, 96 til 150 cm og 150 til 200 cm. Når du har noteret dig alle mål, er du klar til at lave bestilling på vores hjemmeside. Du skal nu vælge den størrelse, som passer. Har du f.eks. en dør på 183 cm, skal du vælge den dør, som hedder 182 til 185 cm. Vores dygtige produktion tilpasser nettet hertil. Og voilà, dit nye net vil snart være på vej til dig med posten. Skulle du have uddybende spørgsmål, er du altid velkommen til at kontakte os på mail eller telefon. På gensyn.